Ah. Push my thing. No, not my hand. I want that. No, wait, did they make it look too hard? Yo, they definitely made it look too hard. Yeah. So they definitely make it look hard. Where are we swimming? Hvis jeg bliver taget først, skal vi sige det, fordi jeg lægger røv mig, når jeg filmer. Altså sådan mit shit, der warper. Fuck, vi bliver skidt på. That's how I'm giving Riff a warning. 3, 2, 1, run this one. Run this one. Vi går efter en på en gang. Vi går efter... vi går ikke efter Ren, vi går efter anden. Jeg følger med dig. Hvem går jeg? Hvem går jeg efter, siger Vi går efter den samme. Tag is tag. Jeg stak i bordet! Jeg stak i bordet! Hvor er de? Jeg kan ikke se nogen. Ja, der er en over ved Stump. Skal vi tage ham? Jeg tager på den side. Pusher. Fortnite. Yes! Hvorhen? Okay, vi skal bare få Casey hurtigt. Nej, det var Casey. Der, bag dig. Det er Ren. Hvorfor er han? Han er hernede. Jeg misser. Han går blender. Stump. Stump. Bro, jeg var seriously. Pickwall. Bro, du var tæt på. Yes! Let's go. Okay, det var hurtigt. Det kan vi godt slå. Okay, det kan vi godt slå. Ref is getting a warning. Give Ref a warning. Yeah, Ref is getting a warning, definitely. Okay, vi kan snakke. Okay, vi skal bare løbe lidt ind. Nå, okay, det var ikke der, jeg snakkede. Så jeg snakkede til Renvix. Fuck. Alright, 3, 2, 1, run this one. What? Jeg går Stump. Jeg rotater til Stump. Er de efter mig? De er efter mig begge. Nej, der er kun en af det der. Det er ikke mig. Jeg roterer mod det store. Fuck. Jeg vil blive taget. Jeg blev taget. Jeg når ikke at rotate hurtigt nok. Bag dig. Fuck. De er meget bag dig. Bare for højde. Gå til Pickwall. Løb ind i blender. Hurtigt. Godt så. Go! Elite comes! Okay, prøv at gå til Deathwall, hvis du kan. Prøv at gå til Deathwall, og så prøv at rotate til Backwall, hvis du kan. Bare for højde. Godt. Så bare rotate til blender igen. Blender. For højde igen. Højde. Kom op i Stomp igen. Bag dig. Juke. Fuck!
Jeg falder. Pickwall, pickwall. Prøv pickwall, hvis du kan. Bare for højde, og så op på pickwall efter. Bare bliv ved. Ja da! Jeg faldt. Nej, bag dig bare! Høj bag. Nej! 19 seconds. Well, that's a lie. That's a cap. How? How was 1 minute and 19 seconds? Why? Oh. No, I thought you said 19 seconds. Oh, I was like, what? Yo, wait, let me play for real. Let me play around for real. One round. No, aren't we tied? No. I'll win. I'll get a free point for you guys. I'm really good. No, we're not trying to get 3 points. Dang. Alright. Fine. Like, No, hold on, we're not gonna... Run. Yeah, wait. Yeah. Vi tager bare Kiss med det samme, hvis vi gør det. I don't ref. I cast. So I'm not I used to cast. Kissy, one hand. Kan du se Kissy? Alright, 3, 2, 1, Tiger side. Ja, default. Ej, fucking tracking, no! Han laver... Hvad fuck sker der? Jeg sidder fast i alt. Nice. Var vi den sidste, hvor Ren? Jeg så ham i blender på et tidspunkt. Ja, det er, han er pickwall. Okay, bang. Han er på branches. Ikke meget længere dog, fordi snart er en attack. Nej, jeg missede. Nej! Hvorfor fanden disconnecter jeg? Fuck! Yeah! Nej, jeg får ham ikke. Nej, fuck. Jeg missede. Let's go! Ja! Alright, hvorfor kukker jeg low-key på tags? Om du kan finde ud af det, jeg kan ikke finde ud af det. Jeg tagger kun én. Jeg low-key tagget Kissy mange gange. Unmute. I'm trying to do the icon. Hvorfor kan jeg ikke unmute? Wait, why are you guys unmuting? I can't unmute. I'm muted. Hold on, what? What? I can't hear what you Use say. your other hand to unmute. Use your other hand to unmute. It's good. Use your other hand to unmute. Hold on, what y'all saying? Use your... I just can't hear him at all. Oh. Jeg tænker, jeg går blender, No. og så pick one. It's going to be 2-1 if they get... If Okay, jeg går begge. Yeah. Hold on, what was time? Last round? Yeah. Wait, let me Alright, what was time? Er det ikke runden startet endnu? 126, my bad. Er runden startet overhovedet? Tried to run it on. Yo, de doubler. My bad, I kind of waited 6 Oh nej, de doubler der ikke dagen på mig. Okay, jeg rotater mod double. Alright, 1 pack. Double wolf. Jeg crossede lige med en tag. Fuck, jeg er god game sense. What the fuck? What the fuck laver jeg? Højde. Prøv at gå blender. Højde. Fuck! Over dig. Sådan er godt. Godt, pickwall. Prøv bare at push op af. Ja, bare for højde. Prøv at gå stump. Eller default. Prøv at gå default. Hvis du kan. Default, hvis du kan. Okay. Eller backwall måske, hvis du vil. Der er ikke nogen bag dig lige nu. Jo, lige bag dig. Åh, de er lige i røven på dig. Højde. Nice, bare for højde lige nu. Recovery route. Bang. Bare bliv med at holde den. Det der, det er godt, det der.
Okay, der er en bag dig, lige bag dig. Højde. Godt. Ja, jeg siger til, når der kommer nogen tæt på dig. Bare rotate til backwall. Fuldstændig backwall. Hvis du kan. Og så bare rotate måske over til deathwall, hvis du kan, eller bare blender, hvis du vil. Du har den. Bare bliv højden. Bare forbliv højden. Måske lidt højere, hvis du kan. Ja, godt. Bare højde. DC branch. Alright, så bare måske lidt ned. Ja, bare bliv der. Op. De er lige bag dig. Hey, timecap! Vi tager bare kiss igen. Let me mute. Tag kiss igen. I didn't hear what they said, so like it should be good. Alright, take your sex. Hvor kiss igen. Default. I will go og se et eller andet, men jeg hørte ikke, hvad det var. Slip. Ja. Hiding? Yes, stop hiding. Min skulder gør ondt, mand. Yo, who's hiding? Yo! Fuck. Me and Golden the scary. Dude. Jeg kan se Ren. I'm kidding. Bro, come. Fuck, jeg sidder fast. Hvorfor fanden sidder jeg ikke fast? One for blue team using another one. Nej, jeg skulle bare være. Jeg skulle bare flikke min arm. When you should have been dead. Warning on blue for frosting. Yo, these are the most valid warnings ever. Nej, hvordan fanden ramte jeg ham ikke? Bro! Warning on lava monkey. Almost died. Warning on lava. 2 warnings for the lava monkey because they tagged. Okay, jeg taggede, hvor er han? Okay, der. Okay, det er dårligt tid. Wait, you gotta take the let's go hen. Jeg har lov til at cut off. Warning 1 cut off. No, my tracking. No! Tag. I was so close getting him. All enforcers for this team because they tagged. Yo, wait, what's time? De acede. Wait, did I take the wrong team? Ja, så det er ikke bare. Jeg synes også, den ene runde der raced, eller der acede, der lignede det. Gjorde det ikke? Den ene? Wait, 3, 2, 1, runners run. Jeg går bagel. Jeg går blender, men jeg lægger helvede til. Går back, nej, pickball. Oj! Ja, de dobler dig. Over dig. Over dig. Over dig. Ikke op. Du kan godt gå op. Nej, det er ikke. Du skal godt op med det. Ej, jeg sad fast for helvede! Bro, jeg sad fast på fucking gren. Jeg sad fast på fucking gren. Hallo, kan jeg gå op? Jeg går op. Pas på, bag dig. Højde. Hurtigt. Prøv måske at gå, hvad er det, pickball. Prøv pickball. Højde. De er lige røven på dig. Højde, og så det pickball. Ja, en lille smule. Bare skynd dig. Stomp. Kan du nå stomp? What? Skal du løbe tilbage. Prøv default i stedet for. Det ser ud til, at de kan cutte dig der. Ja, backwall. Der er ikke nogen bag dig, endnu. Bare for højde. Jo mere højde du har, jo nemmere er det. Hvor er de? De er begge to nede. Den ene er bag dig, Der er en, der kommer til at cut op. Bare for højde. Bliv ved med at gå i blender. Og for højde. Sådan ser du high brancher. Ja, godt. Fuck. Ja. Bare bliv ved. Snyd. Warning. Because they accused
Okay, prøv at gå, Yo, what? gå op pickball til stomp. Nu. Der er ikke nogen bag dig. Jo, nu er det på vej til at korte dig af. Men bare skynd dig. Der er en lige i røven på dig. Og en lige foran dig. Yo! Kom nu, du kan godt. Højde. Ja. Og så prøv den her gang at gå death roll. Yo, what? Oh, my rec room. Okay, that would be a warning. Løb. for rec room. Højde. Nej! Yo! Okay. Yo, now I'm right against Lucy. Yo, hold on. Lucy was there and I got tagged by it anyway. I know. Okay, my head to toe, 2%. So. Oh my god, I can't. Oh, was that a W rec room? No.